Uy, esto Juan va sobre. Vi er kørt noget så smart som at vågne en god time, alt for tidligt, i hvert fald klokken lidt i fem, hvor vi troede klokken var seks. Mens vi venter på, at der er morgenmad, så kan vi jo lige kigge rundt, hvad der foregår herinde i byen. Det er en tukane. Vi kan høre flyvemaskinerne, de flyver over en gang imellem. Ja, en tukanette eller sådan noget. Men dyrelivet her, det er jo allerede helt vildt. Så er det for en? Vi ved det ikke rigtigt. Vi først troede vi lige for størrelsen, og så var det en tukan, men det er det ikke. Vi fik lige dokumenteret her nu, at vi har to dyrepasser med i Costa Rica. De kan ikke svare på, hvad det er for nogle dyr, vi ser. Så vi går sådan set bare rundt og kigger. Så er vi på vej hen for at se et sted, som er eksperter i sommerfugl. Thank you. It's okay, we take pictures. Yeah. Yeah, okay. Of course. We have three different species of cacao. Okay. This is one. Look at that, that is the flower. This is, yeah, look, it's tiny, tiny, tiny. Tiny little flower. Yeah. Cacao flower. Kan du sidde her selv? Ja, okay, and they come. Ah, hey. Oi, der står foran mig. Står du det? Der står og kigger mig lige ind i hovedet. Jeg skal lige se, hvem du er. Du er jo i princippet også godt have sådan nogle i tropen, jo. Ja. Ja. Jo. Okay. You can take one, yeah. And taste it. Yeah, only the white part, no bite. Okay. If you bite, it's bitter. Okay. Mouthpiece. Mouthpiece, good, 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 good. And the seed here. Yeah, I mean, yeah, all true. Very good. Nu skal vi på tur ind for at se de her sommerfugle. Vi egentlig kom for, vi blev lidt overrasket over alle de andre ting, der egentlig også er her. Det er sådan en næste. Jeg har kun fundet en hæltur, så. Prøv at kigge op med dit kamera der. Der! Den er lige der. Prøv at tjekke den. Den var lige ved siden af os. Hold da fast. Okay, nu skal jeg også lige have det. Hold kæft, den er godt kamufleret. Sådan. Nu sker der endelig det her, at vi skal ind og se på de sommerfugle, vi kom for. Vea, Moncho, hay un grupillo de huevos ahí, pero la, están las hormigas ahí cerquita de ella. Ok, y esta especie, cuando crece, la oruga va a tener el camuflaje de una serpiente. Okay. Det vi hører en masse om, det er, hvordan planterne de hver især har en funktion. Der er nogle af dem, som sommerfuglene under at lægge deres æg på. Så er der nogle af dem, som de spiser af. Som så går ud over larverne. Det er ret interessant. Den ser sådan noget fuldstændig sindssygt. Ja, det er sådan den tamme sommerfugl, han har. Nu har vi fundet nogle bladskærmyrer. Dem er der røv mange af hernede. Dem har jeg jo altid været helt vild for at se i naturen. Jeg har set dem i zoologiske haver. Det var også rigtig godt tænke os. Vi skulle have dem på et tidspunkt. Men her i gartneriet, der har de lige valgt at bruge en vandslange som en vej. De rytter sådan nogle stier op igennem regnskoven, hvor de så går på alle de der, når de skal høste til deres svampe. De har jo en svamp, de fodrer med de der blade der, ikke? De er åbenbart så mange, så det er nærmest en pestilens hernede i Sydamerika og Mellemamerika.